Det kan du se der. Den er all composite carbon og med epoxystruktur. Så den er bygget i avanceret kompositmaterialer. Det er all composites. Så den er så også derfor, at vi dernede i vægten, vi er nede på omkring 185 kg. Så er der de der kompositmaterialer, så er der garanteret nogen, der er endnu lettere og stærkere, så man kan få nogle materialer, så de garanteret også endnu dyrere fremstil. Så det gør, at prisen på flyet bliver jo højere sådan noget. Så man kunne sikkert godt bygge nogle lettere fly, men så bare koste endnu mere at bygge dem jo. Så der er også noget med økonomi, hvilke materialer de vælger sådan noget. Så nu kan jeg ikke huske, hvad vi kigger bare sådan lidt rundt igen. Se, den vejer 250 kg, altså over 60 kg mere. 60 kg mere, det gør den, fordi den er glasfiber. Så med glidetal på 44, det er ikke dårligt, og så kan man putte en 17 meter vinge på. Altså kan man forlænge vingen 2 meter eller sådan noget. Jeg tror, det er 17, man kan putte 17,5 meter. Det synes jeg måske et glidetal på 46 eller sådan noget. Det er altså heller ikke dårligt. Så der er mange gode. Så er der sådan en standardklasse af de der. Nej, det er den der LS8 der, som er standard med en 18 meter vinge. Det er sådan LS7 fra 1987. Og den er så også om foråret 40 år gammel. Så du kan se, der er lavet 160 af dem eller sådan. Så der, altså ikke, der bliver altså ikke lavet flere, der er altså ikke særlig mange af dem. Det er derfor også de dyre og sådan. Glidetal 43. Og det er jo så heller ikke dårligt, glidetal på 43 er jo ikke dårligt, selvom den er 40 år gammel jo. Nej, det er den der LS8, man kan putte den 18 meter vinge. Så er det også på den 30 år, der er bygget 500 af dem. Så den er ganske udmærket. Jeg ved ikke, hvad glidetal er. Der er en original LS8A. Så er det LS18. Det er nok den, der er kun 6, den der LS8-18. Man kan putte den der forlænge, er der 400 af dem. Så er der LS8B. Nej, det er sådan LS18, man skal have det. Men 18 meter vinge. Og det er så bygget to forskellige steder, Roland Schneider, så der. Ja, LS8S. Så der er så flere forskellige LS8S, det er så den sidste der. Så nu det er en med 15 meter vinge. Yes, jeg ved det ikke. Så men der er mange, men der er også gamle, 30 år gamle. Så er der de der, jeg godt kan lide de der DG. Jeg kan godt lide dem, fordi de har rigtig godt cockpit med udsyn. De har rigtig nogle dårlige foto der, det er sådan fra 74. Lidt til 39, kunne jeg ret komme over 40. Men det er et standard, det er en DG 200.
15 meter glas fra. Så jeg går lige det cockpit. Det er godt usynligt, tror jeg, det tager lidt om før. Nu har jeg kigget på 42, jeg har kigget på dem mange gange. Altså det er ikke 600, men det er dyre fly. Og selvom de er old gamle, så den er fra 1997, den er snart 40 år gammel, sådan ikke? Så det flyver, selvom de flyver gang til stadig konkurrencer og alt muligt. Selvom man lavede at dengang, jeg nærmest var 20 år gammel og sådan. Altså jeg var 20 år gammel 1986. Så der kun lavet 100 af dem, så det er ikke, man går ikke lige ud og køber sådan en. Fordi de ligger i jo ejet af klubber og alle mulige steder. Klubber, de sælger ikke bare deres fly for sjov skyld, jo. Så er det sådan privatpersoner, så der er glidetal på 46 med 15 meter vinger faktisk speed. Så den er snart 40 år gammel, sådan, ikke? Så er der alle de der. Ja, så de der Shepard Ventus, hvad er nu de hedder? Ventus 2. Så fra, er ja, også 30 år gammel, en 94. Jeg tror også gammel, at de bruger dem stadigvæk. Så et glidetal på 46 også. Jeg tror også, at de bruger dem stadig til konkurrence, når de er 40 år gamle. Og Ventus 3 er vist en 18 meter. Det er deres sidste nye. Fra 96. De byggede en masse af dem. Og det er den, der står ikke glidetal på den, tror jeg. Så ja, men må ikke den glider omkring 55 eller sådan. Så der er altså forskel, man er sådan en med et glidetal på 55. Når man er ude i bjerge her, er der altså en kæmpe forskel. Nej, nu er det lige ved at kigge på noget andet. Så ham der svæveflyvepilot, YouTube-stjerne, Stefan Lange, hvad nu han hedder, sådan en ung mand der. Han skal nok lykkes om at slå sig selv ihjel i dag. Vi har skal sidde og spille smart i cockpittet med hans GoPro-kamera, så stik ud af vinduet, og så skal han lige flyve ekstra tæt på en anden bjergryg i dag, fordi det kunne se rigtig godt ud. Han skulle lige bruge et klip lige på den bjergtæt, det ville se skide godt ud, og lige stikker hånden ud af vinduet. Og lige kringer lidt for meget, der skal lige kringe lidt ekstra, og så lige ekstra fart, så det ser rigtig godt ud, men så kom der altså desværre lige en ordentlig, sådan en nedtursvind, kom der altså lige en ordentlig downwind, og lige presser hans fly mod bjerget, men så fordi han er 50 meters højt, så er han simpelthen ikke højt nok, han har ikke tid, og fordi han ligger fedt rundt med hans kamera og styrepind i 50 meters højde og bjerg på 200 km/t. Så har man kun få sekunder, før man rammer bjerget. Så det er derfor, man skal holde sig væk. Man skal have en god afstand fra bjerge og ting og jord, så man kan flyve ind i. Nej, man ligger ikke og flyver 100 meter, 50-100 meter på bjerg, bare fordi det ser godt ud på video. Så det er simpelthen med at holde god afstand. Så var det sådan den mest kendte. Ja, det er sådan den Ventus, og så laver de, jeg kan ikke huske, de laver den Discus stadigvæk, tror jeg. Tror de gør, så laver de den der Arcus, som sådan et tosæders. Discus 2 tror jeg også, de laver tosæders. Sådan et, det er et etsæds standardklasse, glidetal 42. Jeg kan ikke huske, men jeg skal komme videre til Alexander Slagstad. De har lavet et Harvard-fly. Så den der skoleflyve laver de stadigvæk.
med et lidt dårligt ledetal, 34 der, men det er så lige fuldkommen ligegyldigt, fordi det skal bare, det skal bare bruges til at blive trukket op, og så lige cirklet lidt ned, og så ned land igen. Men altså køb sådan et i år 2024, det forstår jeg ikke nogen, der gider gøre. Køb et 2-sæders fly til 2 millioner kroner med et glidetal på 34, som er lavet 50 og designet 50 år siden. Så er man altså ikke kommet så meget videre. Det var jeres skole i starten af 1980'erne. Så når jeg skal tilbage som 60-årig skolefly, så bliver det sådan en igen. Når jeg kommer som gammel mand, 60-årig, 40 år efter, så er der ikke en skid, ikke en skid, er der sket. Det er stadigvæk ASK-21, så mangler de bare de der K8. Så skal jeg til at flyve K8 og K6 og sådan noget. Og der har de så opgraderet der, trods at flyver man sådan nogle glasfiber. Man flyver sådan nogle glasfiber omkring 1970'erne, de der LS1 og ASV. Ej, så har de sådan nogle ASV-15, som efter man har gået solo på ASK-21, så flyver man sådan nogle i dag. Men i gamle dage, i starten af 80'erne, flyver man de der K8 og K6 og sådan noget. Og det er så sådan lidt gammelt lidt på 1970, de gamle der, men sikkert man skulle ud. Så bliver det tal på 36. Og de der LS1 og sådan noget. Nej, de har sådan en gammel LS1 flyvesynsnit her. Det er sådan et, man flyver solo i efter ASK-21. Lige tal 38 eller 36, det er noget omkring lidt under 40. Lige tal 38,5. Fra hvornår? 68, det er sådan noget. Sikkert. Det kan også godt være, ASV-19 måske, når man flyver. Jeg er ikke sikkert, at der er nogen klub, der har de der ASV-15, men det kan også være sådan en. Sådan en ASV-19. Med glidetal 38 også. Man går solo på efter ASK-21, den også derfor starten af 70'erne. Men altså lige så snart man over de der, når man er over det, så tror jeg, at de er forbeholdt klubbens ESP, dem der er S-certificate, dem der flyver strækflyvning, altså lige så snart det er bare for eksempel en ASV-20, sådan en oldgammel ASV-20, jeg tror sådan en er forbeholdt stadigvæk, selvom den er 40 år gammel og sådan noget. Jeg tror den er forbeholdt til dem der har S-certificate og skal flyve strækflyvning. Glidetal 42. Det var meget for 40 år siden. Altså vi er så bare lige nu, vi er ikke 1982 nu. Vi er så i år 2024 eller sådan noget. Så, men jeg tror ikke man må flyve som nybegynder, når man har fået sådan en lokal flyvetilladelse der, og kun skal flyve rundt, tror jeg ikke man må flyve sådan en. Selvom den er 40 år gammel og sådan noget. Jeg tror den er forbeholdt elitepiloterne, som flyver konkurrence og strækflyvning og S-certificate. Så et topklasse fly der, 42 glidetal, som simpelthen er næsten under 40 år gammel. Så det er jo helt godnat, at der ikke er sket mere på 40 år. Så er det så ASV 24, jamen så er man så helt op i super elite klassen. Den er fra 1987 eller sådan. Så den er kun 40 år gammel om 7 år. Og det er så standardklasse, hvis man skal verdensmesterskabet i standardklasse, så skal man have sådan 40 år gammel fly. Men der er faktisk godt glidetal. Glidetal 43 er faktisk meget fint glidetal. Har bedre glidetal end sådan en LS4, tror jeg den hed. De der LS4 eller sådan noget. Har mit
flyde, det på den video der. Ham man fløj sådan et, ja, ham der, ja, der udlander i Alperne, flyver en LS4, ham der. Glidetal på 38 og sådan noget, 40, glidetal på 40,5. Det er sådan en, han flyver i på videoen, tror jeg. Han sagde i hvert fald LS4, så det var så må være den. Nu kan jeg ikke huske, hvad er det for fly, vi kiggede på. Nej, det var en ASV24. Nej, det er ikke noget dårligt fly, men altså også... Så den vejer 230 kilo. 230 kilo, det er jo stadig... Altså, man kan ikke sammenligne det der, for det der Diana 4 fly er bygget i high-tech. Altså, man kan ikke sammenligne et gammeldags glasfiberfly med sådan en. Den er bygget så åbenbart i all composite carbon og med epoxy. Så den er bygget af sådan nogle high-tech. Den er ikke bygget af sådan noget, ligesom campingvogn, noget tung glasfiber. To tykke glasfiber. Så må du være, det er rigtig godt fly, sådan ASV. Det så bare til deres elitepiloter, når de skal i Danmarksmesterskabet i standardflyvning. Og så helt vildt glidetal på 43. Det var altså rigtig meget. Hvis vi lige skruer 40 år tid, hvis vi skruer tiden 40 år tilbage, så, eller 30 år tilbage, så er det nok, så det var rigtig godt. Men altså, vi er så i år 2024. Flyet er 40 år gammelt. Flyet er 40 år gammelt og på. Så synes jeg altså ikke, det er særlig imponerende. Altså, det skal være helt ærligt. Men det er jo stadig godt fly. Det har ikke noget at gøre med flyet, fordi jeg er en sur gammel mand. Jeg er en sur gammel mand. Men det er sådan en, tror jeg ikke, man må flyve i, som vi begynder, det er forbeholdt elitepiloter. Sådan nogle 40 år gamle, tror jeg ikke, man må flyve. Ikke som vi begynder. Ikke med så højt glidetal. Så også nu har de så klubberne, der er ikke mange af. Og sådan ASV 27, det der, det er for os, det er kun konkurrencefly, de elitepiloter også. Så det er 95, så er kun 30 år gammel. Om halvanden år er den 30 år gammel. Så det er så også et flot fly. Så der er ikke mange piloter, der er ikke mange klubber, der har sådan et. Fordi de er garanteret helt sygt dyre glidetal 48, det er altså rimelig godt. Så det er sådan et, der, selvom det er 30 år gammel snart, så er det altså sådan et, de bruger i 15 meter klasse konkurrence, for eksempel Danmarks mesterskab svæveflyvning, stiller man op i sådan en 25 år gammel ASV 27, så man er helt op i helt op i toppen der. Så det var også meget pænt fly. Jeg glidetal på 40, det er altså også godt. Så jeg har aldrig prøvet at flyve sådan et. Højeste glidetal, det er 34 med en ASK 21. Så den vil være god til at ligge i bjergene her med sådan et glidetal. Men jeg faktisk godt lige spole tilbage, jeg kan gerne se det. Og meget, det er meget sjovt at se en flyve, man kan så ikke, det er også lige, man kan ikke snakke engelsk, jo, så han siger ikke noget. Så er der sådan lyd på video. Nej, det er et godt fly, men den er så også gammel, altså 30 år er altså alligevel pænt langt, det er så rigtig lang tid. 30, altså 1995, der er så langt, der var jeg så, jeg var 30 år gammel i 1996. Så, men altså, de er jo dyre fly og sådan noget. Så sådan nogle svæveflyklubber kan man ikke bare købe, fordi der kommer en ny model, jeg kan ikke bare købe. Så den ASV 27 15 meter klasse, så hedder de så ikke så det, de hedder de så ASH, de hedder ikke ASW, det er noget med ham der, der er Werner, der er sådan en anden en, der designer.
Og der er så ASH 26 18 meter class, non-conformable body. Og AS